Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en video på min kanal. Ja, I kan se, at jeg sveder i hovedet, fordi det har været en varm 1. september måned. Ja, jeg ved jo godt, at den her video lavede i september her i går. Så ja, jeg var ude at gå en lang tur her i går. Og som der faktisk er i dag optaget, men for jer er det i går. Ja, så man kan se på billedet, så skal jeg åbne en pokeball. Og den her faktisk glemt. Jeg skal åbne en pokeball, der er samarbejdet med Pokemon Go og Pokemon Trainer Cards. Og det er en pokeball, kan jeg sige. Og så skal vi se, hvad for nogle Pokemon kort der er inde i. Jeg åbner med det samme. En pokeball. Okay. Nu er den åbnet, kan I se. Sådan er simpelthen en pokeball ude rigtigt. Og så skal vi se, om vi kan åbne den. Kan vi? Kommer man godt. Det bliver den sådan her. Og indeni, så er der Pokémon-kort, kan jeg se. Og nogle klistermærker med hvad den hedder. Hvad den hedder? Jeg kan ikke huske det. Trenta, nej, Lavitar, den er Lavitar, den her. Og så har vi også en Zapdos, kan jeg se, en Zapdos klistermærke. Ja. Og så har jeg fået en, jeg har fået sådan en Adventure Await, en Pokemon Go. Når man kan scanne Pokemon Go med sin app, eller hvad man nu gør. Jeg har ingen idé om, hvad det her er, men det finder jeg vel ud af på et tidspunkt. Det er en slags Pokemon Go side. Der er også noget bagpå, kan I se. Samarbejde med Pokemon Go og Training Cards. Jeps, spændende. Godt, så skal vi åbne nogle pakker her, kan I se. Det første hedder Pokemon, det er alle sammen Pokemon Go, kan I se her. Så vi åbner bare den første. Ja, vi åbner den første her. Så man kan åbne den. Jeg kan holde på den i mindste. Godt, vi har en Squirtle Wattata. Jeg har vist det her før. Men det er det. Hvad er det? En V-star. En V-star, prøv at se. Guys, V-star. Den tror jeg er sjældent. Man kan også få Blaine's. Prøv at se, guys. Kan man se det? Yes. Og så får jeg masser af kort. Næste pakke åbner jeg også nu. Jeg har fået 3 pakker med den her pokebrun. Åbn den pakke, hvis jeg kan. Yes, det kunne jeg. Og så har vi en trainer her måske. Ingen trainers her, nope, ikke her. Ikke denne gang. Så har vi sidste kort. Sidste Pokemon kort. Og så ser vi, hvad der er inde i her. Det var nemt for faktisk. Giver vi nogle trainer her måske. Charizard, nice. Articuno. Og en incubator. Charmeleon. Okay, så vi har kun fået Blaine sættet ud til. Men så har fået masser af Pokemon-kort. Der er mange forskellige. Jeg tror også, at nogle af dem har jeg, men ønsker at lade billedet lidt dårligt, men det er fordi, jeg er ikke der. Der er et vindende herovre, der er meget, meget lys op. Når man ikke går over ned, så der er stadig lidt lørdag lys. Jeg håber, det er okay, at det er sådan her, men ja. Jamen, det var de kort, jeg ville vise i dag, og så kan jeg vise jer en pokeball. Jeg ser, om jeg kan få lukken. Så. Og min dejlige pokeball, hvor var alle kortene i. Så det er fandme fedt, jeg har skaffet den her nede i BR, kan jeg fortælle. Jeg har fået den nede i BR, den her bolle med masser af kort.
Og det er jeg rigtig glad for. Jeg skal måske have en anden. Jeg skal måske have en great ball, eller en ultra ball, eller hvad det nu er. Det kommer måske en anden video, hvis jeg er heldig. Men det her, det var starten på den her med pokeballen. Jeg åbner en pokeball, og måske næste der åbner jeg en great ball, eller ultra ball. Det får vi at se. Men guys, jeg håber, at I kunne lide videoen. Husk at smide et stort like, det er jeg blevet glad for. Så vi ses bare i næste video. Peace.